Hun har ringet mindst 3 gange, Lyra. Imens jeg har spillet åbent. Sådan før jeg startede streamen, har hun ringet allerede 2 gange eller sådan noget. Oh my god. Hvad ved du? Bare snak om min Samara. Hun er værre end Long Young, så Joey. Hold op med det irriterende. Men nå. Ved du noget, hva'? Dumme danser. Ha, hvem er du? Kan du lige våge på at gå ind i vejen for mig? Ja, det gør du lige. Bande på, jeg gør. Gider ikke se på en klamme dans. Undskyld, jeg forstyrrede. Undskyld, jeg forstyrrede. Du må ikke... Nej vel, nej. Fag. God start. God start. God start. Mewtwo. Ja, ja, det der er veldig skægt. Nå, lad os få gjort noget ved den her Mewtwo her. Den står nok til sig. Lad os lige prøve at protect for at se, hvad den gør. For jeg er lidt bange på Ramtrolls vegne. Vegne. Hvem prøver at disable mig? Det er lidt roligt ved det her. Det må Lars Lykke lige tage sig af. Jeg tror, Lars Lykke ville være god til det. Med sådan en Mewtwo der. Rasmus ser sgu da altid godt ud. True shit. Jeg er bare den lækreste i hele verden. Det er derfor. Og til jer, som ikke er stærkt intelligente, så var det der sarkasme. Prøv Dragon Breath. Det kan være, vi kan få noget parahacks på den. Hå, det var da net. Jeg mangler stadig lidt nu, men ja. Det var nemt nok. Det var bare Mewtwo. Jeg troede, den ville være meget mere skræmmende end det her, men åbenbart ikke. Hvad så, Mark? Er ven med både Rasmus og Steffen. Jeg er mega VIP. Jeg snakker ud om slænden, da vi skulle da ikke venner. Hvorfor sagde den der ad? Altså, Steffen! Dig har jeg savnet. Åh nej, du får mig til at ligne en skurk. Ups, jeg har en vigtig mission. Hvis jeg finder ud af, at jeg har spildt tid herinde, så må jeg sådan set starte forfra ved de laveste rang. Team Rocket Grunge, jeg må hellere gå nu. Og vel, vi ses i morgen. Nå, så er det min tur til at danse. Jeg var lige noget hardstyle dans her. Nå, okay, hvad ved du så? Du må være Rasmus korrekt. Det var nemlig rigtig godt det der, ja okay. Kære og stærk. God til at opvokse Pokémon også. Den person ved, hvad man skal lede efter i folk. Det var bare mig, der snakkede med mig selv. Det er lige meget. Okay, fint. Du er mystisk. Gå nu. Gå! Tak skal du have. Vidunderligt. Du var så meget modig af din alder. Det er et sjældent syn at se. Jeg vil have, du skal have det her. Du skal ikke være generet. Tag den! Jeg siger det. Tag den lige i hovedet på dig. Sådan der. Det er surf. Det er et angreb, som får din Pokémon til at svømme over vand med lethed. Nice. Men jeg mener ikke, at HMs de er... Nej, de er ikke random nice her i, så det er da fint nok. Så lad os se, hvem der kan få surf. Jeg tror kun, det er Lars Lykke, der kan. Nej, Sushi kan sgu også. Hvad snakker om? Sushi kan sgu også få surf. Jeg er fuldkommen klemt Sushi i et lille øjeblik. Det kan være det Bobbo-ben, vi skal skifte ud med. Ja, lad os bare skifte ud med Bobbo-ben. Eller nej, det kan sænke speed. Så det er faktisk... alle vores angreb er gode lige her. Vi kan også bare lære til Lars Lykke. Fordi Lars Lykke er den, der mangler angreb mest. Fordi Sushi er godt og grundigt dækket til med angreb, god angreb i hvert fald, så det får Lars Lykke. Så håber jeg også bare, at han er en special attacker, og han garanterer det. Jeg har lyst til at skifte ud med Psywave, fordi Psywave det er bare irriterende. Jeg har skiftet ud med Psywave. Nå. Wow. Dag. Goddag. Dag, Psyduck. Goddag, så... Jeg tror ikke, de andre har så meget andet at tilbyde. Hvad er det, du tænker, du gør? Ja, det er fint. Så er vi færdige. Herinde må jeg gerne
Kom ud. Tak. Skal du have. Dragon Breath, det er ikke lort, synes jeg. Dragon Breath kan jo være med til at få ens modstander til at blive paralyzed. Det synes jeg er en stor fordel. Det kunne Cyber i hvert fald ikke. Om jeg har fået en dame? Nej, det har jeg ikke. Jeg har sgu ikke fået nogen damer. Jeg har været inde for de sidste mange dage og har redigeret videoer til jer. Nå, lad os lige få gemt sådan der. Og hvad skal vi så lave? Vi kan fange Pokémon, vi kan træne Pokémon, og vi kan tage ind i styrkecenteret. Jeg må lige tjekke på min kildeliste her for at se hvad det højeste levels næste styrkeleder er på. Jeg mener det er 25, at den næste styrkeleder er på, hvis den stærkeste Pokémon. Fordi jeg vil gerne holde det retfærdigt sådan at alle mine Pokémon er ikke bliver overpowered, så er der ikke nogen ud, så er der ikke nogen udfordring i det. Ja, 25, jeg havde sgu ret. Så næst styrkeste lederens stærkeste Pokémon på level 25. Så vi skal måske træne vores Pokémon til level 25 så. Fordi jeg tror gerne jeg vil vente med at fange nogle Pokémon indtil vi har klaret styrkecenteret, fordi vi har fanget en hel del sådan efterhånden. Så ja, jeg synes bare, vi skal have trænet. Så beklager til folk, der bare gerne vil have, at vi fanger en Pokémon, altså. Der skal være plads til træning. Så vi træner lige en par minutter her, indtil vi når omkring 23, 24, 25 stykker. Hvem er så det? Suicune, Raikou. Hvor? Wow, den er level 40! Det er sgu den! Så er det ikke. Det er den! Det er jo ikke randomized det her! Okay, det kan jo... Den var heller ikke randomized, nej, det er rigtigt, fordi da vi mødte den ind i det brændte tårn, der var den jo... Der havde den jo sin normale cry, der var kun Suicune, der ikke havde sin normale cry, så... Det er den rigtige legendariske encounter, det her, faktisk. Som vi ikke kan gøre noget som helst ved, fordi at den stikker bare af lige om lidt. Nej, jeg tør ikke kaste nogen pokeball ting, hvis jeg fanger den. Så bryder jeg bare nok slukke reglerne, jo. Den stikker af nu, prøv at se. Nej, jeg er hurtigere end den. Hvis den angriber mig! Den angriber mig vel ikke... Okay, godt, den stak af. Jeg ville lige være bange for, at den bare angreb mig, men det var ikke meningen, den gør det. Men jeg fik da affedet en poison sting mod den. Nu er det vist på tide at få tæsket den styrkeleder der. Og jeg synes, vi ser meget klar ud med dem, vi nu har på holdet. Med alle sammen level 23. Og jeg tror, jeg starter med Kludermor. Oh, too spooky! It's too spooky for me! Yo, champion the making! Trænerne her bruger spøgelsestype Pokémoner. Pokémoner er til vilje, nå ja. I spøgelse er ligesom en skygge eller en fantom. De gør ikke noget godt, hvis man bruger fysisk styrke alene. Ja, problemet er så bare, at det ikke er spøgelses-Pokémon, der er han. Det er stadig tilfældigt. Kan du gøre skade på nogle af mors Pokémoner? Det kan jeg sikkert. Det er jo tilfældigt stadigvæk, jo. Og jeg sidder altså utrolig skævt i forhold til mit webcam endnu. Det er ikke skævt, men meget dårligt. Sådan der. Så ser det fint ud. Og en Scyther, det er ikke så gode nyheder for Kludermor. Det er ikke så gode nyheder for nogen som helst næsten. Rudolf, helt klart. Så noget Rock Blast. Blast some rocks! Den tog kun én Rock Blast. Den er også to gange svag mod det jo, så... Sådan en Golem, oh my god. Det kan Kludermor at klare. Om jeg snart skal GTA 8? Nej, jeg tror jeg vender til GTA 11 først. Vine Whip. Whip some vines. Min kæreste var en so, han var utro. Det må man sige, Kiwi Pien, det er jeg ked af at høre det der.
Beautyfly. Beautyfly. Det er Beautyfly. Det kan Rudolf også slå. Jeg er den digitale ven, Rasmus. Vil det så sige, at du er en computervirus eller sådan noget, siden du kan... siden du er digital? Jeg er så et hjælp, der håber på, at I er velkommen til. Hvad blev der... Hvad blev det Nintendo sidste onsdag? Jeg skulle forberede mig til eksamen sidste onsdag, så jeg har ikke tid til at spille Nintendo det der. Fordi jeg skulle forberede mig til den eksamen der. Sådan en Lunatone, den kan sushi klare. Den skal bare have en bublebeam. Bublebam. Bublebam. Mange Pokémon har han her træner lige. Jeg synes, det er en femte det her, sgu da. Når Walrein, hvem kan slå den? Jeg tør ikke med kluder mig, fordi det er også stadigvæk en is-Pokémon, jo. Det må være Rudolf igen. Eller nej, skal vi prøve at troll lidt med held... Ja, vi troll lidt med held inden. Hold inden, held inden. Walrein. Arrrr. Safeguard for at se, hvad vi gør den. Gør growl. Det var så meningen, at jeg ville safeguard. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte Miracle lige pludselig. Lad os prøve safeguard igen. Hallo, lad være med at kaste isbolde på mig. Det gider jeg ikke se på, det der. Her får jeg en til. Okay. Så kan vi counter. Oh shit, der slår hårdt faktisk. Hvad så, Niklas? Velkommen til. Ah, oh, well done. Godt gået. Mange tak, gamle dame. Din søde ord betyder så meget for mig. Jeg kunne være, at jeg går tilbage. Jeg går tilbage og lader... hælde inden op for en sikkerheds skyld. Bare for en sikkerheds skyld, jo. Det var nogle hårde isbolde, det der i hvert fald, så jeg tror, jeg skal passe på. Og præcis, The Walking Dead sæson 1. Styrer man lige i The Walking Dead, styrer man Clementine, hvem skal man så styre i The Walking Dead sæson 3? Jeg er ret sikker på, at det bliver Clementine, men også styrer i sæson 3. For grunden til, at man ikke styrede lige i sæson 3, var jo fordi, at han døde jo. Så... Clementine døde jo ikke i sæson 2, så ja, jeg tror, det bliver Clementine, der styrer i sæson 3. Alle mine Pokémon skal have metronome. Oh my god, det minder mig om en video, jeg så. Men et fyldt team med Mew, som kun brugte metronome. Du sagde, at man spilder tid til, jeg så. Det var så færdigt. Hvorfor ikke køber nogen limonade, team limonade? Det er rigtigt, jeg skal have nogle limonader. Det er bare fordi, det er langt væk. Der er langt hen til det sted, hvor jeg køber limonader. Det er nok derfor, jeg ikke har købt det. Det er egentlig også rigtigt, du siger det, fordi jeg skal købe nogle healing items. Hvis jeg ikke allerede har nogen, sådan nogle. Oh, Ninetales, oh my god. Lars Løkke, klarer du lige. Stephen Hawkings. Nå ja. Det er en intern joke mellem mig og Steffen, fordi han har næsten ingen stemme lige nu, siger han i hvert fald. Han havde meget en meget fin stemme i sin PlayStation Store video. Der havde han en meget fin stemme, men altså... Ja, men så sagde jeg til ham, at man skulle bruge Stephen Hawking, eller sådan en robot, der man skriver til, og så siger den det, man har skrevet. Fordi han ikke kunne bruge sin egen stemme. Så var det så Stephen Hawking, eller Stephen Hawking. Men jeg har masser af healing. Ting, så det skulle jeg slet ikke bekymre mig om. Åh, gud.
Ja, vi er ligeglade med confusion. Vi bliver aldrig forvirret her. Det var nemt. Hvem slukkede lyset? Det var ganske dig, der slukkede lyset. Nej, der var det ikke. Jeg brugte Okay. Åh, oh, Loxi, hun er så sød. Miau. Eller hvad den siger. Miau. Nå, hvem kan klare sådan en Loxio der? De kan kludermor få lov til at klare den. Med noget styrke. Strength. Den laver også bare charge, og så intet problem. Boop. Easy. Så skal jeg også gå tilbage herefter. Jeg skal vinde. Nej, jeg skal vinde. Lucario. Nej, jeg kan bare slå den med en egen jump kick. Det burde kunne klare den. Kludermor har sat mig en tank, hun er. Hun tog bare det der slag fra Lucario der, som om det var ingenting. Og nu er Kludermor på højeste level, så det kunne være, at jeg skulle holde lidt igen med at bruge hende. Tropius. Jeg vil gerne bruge Sushi, fordi at hun har Aura Beam, men det er jo stadig en græs på vej for Rudolf. Jeg elsker Sushi's Tropius. Det er en Pokémon, der mangler Mega Evolution, fordi den er så underpowered. Den fortjener så meget mere, fordi det er så nødt som Pokémon, synes jeg i hvert fald. Men det er jo problemet med Mega Evolutions. Det er for det meste Pokémon, som ikke har brug for Mega Evolutions, som får en Mega Evolution. Men sådan er det jo. En Magnezone. Den er sagt sværere. Lars Lykke. Tropius har banantræ, der kan flyve. Det bliver ikke mere badass. Lige præcis. Nå, jeg har sgu også overheat. Det har I glemt. Martha Stewart. Nu kan jeg ikke huske, om jeg skal... Jeg tror, jeg skal op. Yes. Ja, vi klarede det! Jeg ville jo blive i tvivl. Og jeg skal bare nøjes med at hele Kludermor, så er det fint nok. Så leder vi med Rudolf. Med den røde tude. Selvom den har en brun tude, men det siger vi ikke til nogen. Vores lille hemmelighed. Jeg ved ikke, om jeg gider bruge en potion, men har jeg en Aurum Berry? Nej. Jo, jeg har Aurum Berry, sgu da. Sådan. Lige hele sidste 9 hitpoints. Så, folkens. Så er det Morty. Lad os se, om han er lige så barsk som de andre. Det vil sige næsten ikke. Aha. Det er godt, at der er kommet her. Her i Ecoutique. Har Pokémon i lang tid været revert? Jeg ved ikke, hvad revert betyder. Hvad sker der? Legenden siger, at en regnbue-lignende Pokémon vil komme ned og dukke op før en i sandhed magtfuld træner. Jeg troede på den historie, så jeg har i hemmelighed trænet her hele mit liv. Som et resultat, så kan jeg se ting, som andre ikke kan se. Jeg ser skyggen af en person, som vil... som får deres Pokémon til at dukke fra en fuck-up eller sådan noget, jeg ved virkelig ikke. Jeg tror på, den person er mig. Og du skal hjælpe mig med at nå det mål. Jeg elsker seriøs Morty, han er. Han er så skræmmende og awesome og bare så mystisk. En af mine yndlingsdykkeledere. Nej. Shellgun. Hvor er det forfærdeligt. Det kunne være meget værre i hvert fald. Nu skal du på det sove. I næste runde. Nu skal du på det sove. Godnat. Så godt. Og drømstet. Så prøver vi bare at rampe lidt med noget storm.
Jeg kunne også confuse raiden, men jeg tror ikke, den når at overleve så længe. Den plejer at være meget defensiv. Jeg skal bare have to slag med, og så er det klaret. Hvis den kan nå at sove så længe i hvert fald. Åh, næsten. Åh, så vågnede den. Åh, nej. Ej, det var ikke så slemt det der. Jeg vidste. Selvfølgelig. Men det er ikke så svært det her. Åh, critical. Men den er også død nu. Jeg skulle næsten bare heale den her, for jeg ved ikke, hvad der kommer næste gang, jo. Jeg kan være død i ved næste Pokémon, jo. Åh! Se, hvad jeg sagde! Jeg sagde, jeg ville dø i næste runde! Ej, det er bare Mew. Det er bare Mew. Åh, først en Mewtwo, og nu en Mew! Åh, hvad gør vi med sådan en Mew der? Damn, sådan en Mew, sådan helt seriøst. Hmm. Jeg bruger en, der kan tage hits. Jeg tror... ikke Lars Lykke. Tror jeg. Prøv sushi. Åh, så nuttet. Og det er også den stærkeste Pokémon. Det er en Skengar, det her. Oh my god. Det er ikke så godt, det her. Okay. Okay. Så bliver det lidt nemmere nu. Det var da dumt, at den har brugt Transform, jo. Det nedskalerer jo bare den stats, jo. Extra Sensory. Gengar, det er da Mew. Du ved jo godt, hvad jeg mener. I det var, hvis ikke det var randomized, så var det hans Gengar, fordi hans Gengar på level 25 her i. Og fordi det er randomized nu, så er det jo ikke det. Men vi har ret meget samme plan lige her, nu kan jeg se. Det var, jeg skulle skifte ud af noget. Og Sushi er ikke så i god tilstand lige nu. Nej, jeg tør heller ikke skifte Kludermor, fordi Kludermor er ikke så god med Aura Beam fra Mew af nu. I Lars Lykke. Nej, den har stadigvæk Aura Beam, den kan bruge mod mig. Jeg har klemt. Så ser jeg lige, at jeg skal ikke sende Kludermor ud, fordi Aura Beam, det skader den hårdt. Men det skader også Lars Lykke hårdt, jo. Ej, jeg er dum nogle gange. Dragon Breath. Jeg håber, der kommer Paralysis ud af det. Ja! Yes, der kommer Aura Beam. Men jeg tror godt, Lars Lykke kan klare den. Og så en. Nej, han healer engang nu. Ja, sikkert skam. Der røg hans Mew. Men er Mew så Gengar, eller er det Mew, eller er det Octillery? Nu bliver det forvirrende. Det var simpelthen forvirrende, den her kamp her. Nej! Hvad fuck er meningen? Havde jeg det ikke lige hårdt nok mod Mew? Wow! Arceus! Arceus, hvordan man udtalte det. Jeg udtalte Arceus. What the fuck, seriøst? Oh my god! Mortia overpowered! Hej, jump kick! Gravity. Pas kunne gravity hjælpe. Hej, jump kick! Okay, det var ny. Det var ny. Så sparer man til at sove lidt. Det kan jeg også godt lide. Så fik jeg selv ikke, at jeg vil lige guden alle Pokémon til at sove der. Det var ikke særlig meget det der.
sådan var... Jeg ved ikke, hvordan at... Gravity gjorde sådan, at high jump ikke virkede. Det er et andet... Nu, der bliver det for kompliceret. For min smag. Og det her, det gør heller ikke særlig meget lige nu. Tror jeg prøver at blive ved. Hey, Parlaman! 1-2-3-3-1-1, tak mange tak for follow! Gravity return to normal. Den sover stadigvæk. Så har du bare rammet hårdt med en high jump kick nu. Nej! Den crashede! Det er bare løgn, ikke? Jeg stod der på. Nej, så vågner den. Punishment. Nu skal du ramme. Ej, tak for follow, XX Laversen, XX. Jeg tror desværre, jeg er nødt til at rykke follow-tingen lidt, for altså... Den står lidt i vejen på skærmen, når der er vi i gang med det jo. Den kan komme herover og stå i vejen for mig i stedet for. Sådan der. Og så er der bare en Jigglypuff tilbage. Så tror jeg også, skrækken den er forbi. Ah, det kan være en rollout, så Rome Tour er ikke særlig god, tror jeg. Vi tager hele inden. Shellgun og Jigglypuff, og så er der lige Arceus og Mew. Lad os se, hvad hun vil gøre. Pound. Okay. Så Encore. Gør det lige en gang til, Jigglypuff, please. Det går også så sjovt. Og så counter. Det var engang særlig meget, det der. Hold op. Det kan du tage noget tid, det her. Dunk. Og en gang til. Så bruger den Hyper Potion nu! Jeg forstår ham ikke. Hvor kan der sære ham her? Counter igen. Wow, disabled. Så tror jeg, vi skifter ud. Det er ikke så mange, der kan kæmpe tilbage, fordi de er næsten alle sammen nede i gul health, undtagen Wormtroll. Lars Lykke klarer lige ærterne. Det var nemt. Åh, det var udfordrende til tider, det der. Men ikke helt. Red på stedet den værste. Jeg tror ikke, at vores potentiale er så forskelligt. Men du ser ud til at have noget mere end det. Så det er det. Emblemet er dit. Ja. Yeah! Og nu skal jeg huske at tilføje den til... til temaet også. Yippie! Fjerde badge. Have en fork badge. Op til level 50. Ja, jeg bruger surf. Og så skal vi også have en ting til. TM30, som jeg jo normalt bliver rigtig glad for, hvis ikke det var randomized det her. Kan jeg vide, hvad det er. Ligesom juleaften det her. Venter altså på at se, hvad det er for en TM, man får. Feather Dance. Det kunne være meget værre. Feather Dance kan jeg jo bruges jo. Det kan være meget godt. Hvordan kan Rudolf lade Feather Dance? Hvor dens fædres henne? Og for den tages skyld også Wormtroll og Lars Lykke, hvor deres fire henne? Det giver jo ikke nogen mening, det her, what the fuck. Jeg synes, vi skal lære Stand Up Feather Dance fordi vi kan jo. Jeg ved bare ikke, om jeg skal skifte ud med Confuse Ray eller Hypnosis. Det er Confused Way. Vi har lige lært det, men jeg synes hellere, vi har Feather Dance. Jeg savner, at det første generation Golden Silver, hvor man bare kan gå ud over kanten og så falde. Okay, jeg kan også falde ned ad kanten her, okay. Er du okay, Rudolf? Okay, han er okay. Han er okay.